Yes, jeg vil gerne fortælle lidt om den her 4-model. Den her model her, den består af 4 faser med 2 processer i hver, inden for hver fase. Der er en forståelsesfase, en idéudviklingsfase, en realiseringsfase og en evalueringsfase. I forståelsesfasen, der starter det med, at eleverne de skal indsamle viden om det her problem, de gerne vil løse. Hvis man nu forestiller sig, at eleverne for eksempel har fået til opgave at skulle lave en shampoo, så skal de vide noget om, hvordan sådan en shampoo fungerer, og vide noget om for eksempel, om der er nogle miljøregler på området, de skal kende. I proces 2 går de videre til at sætte sig ind i de her mennesker, de gerne vil hjælpe. Hvilke konkrete krav er det, de har til det her produkt, de gerne vil lave. Så ligesom taler om en konkretisering af den viden, man har. I idéudviklingsfasen, der handler det om at brainstorme en hel masse. I proces 1, der brainstormer man og får alle de idéer, man overhovedet kan, for at så gå videre til proces 2 og udvælge den bedste idé, som man så går videre med. I realiseringsfasen, hvor man i proces 1 starter med at lave en hel masse forskellige prototyper, som man så prøver af, for at nå hen til at få noget feedback på de her forskellige prototyper, man laver, som man så kan bruge til at lave sit færdige produkt, som man gør i proces 2 inden for realisering. Så når man videre til evalueringen, hvor der også er 2 processer, hvor man i den første får en hel masse feedback på det her produkt, man har lavet. Og man evaluerer også på sine egne læreprocesser gennem det her forløb. Og der er det vigtigt, at man som lærer går ind og hjælper eleverne med at få øjnene op for den læring, man forhåbentlig har opnået gennem forløbet. I proces 2 handler det så om at dele den her viden, man har fået gennem evalueringen. Så man kan fx lægge det op på, hvis man har en blog, kan man lægge den viden op, man har fået ud på bloggen, så andre kan gå ind og se, hvad man har lært af det konkrete forløb. Og dermed så kan man dele sin nye viden, så man ved, hvad man måske vil gøre anderledes næste gang, man skal lave sådan et projekt. Kunne jeg bare, når du er klar? Ja, jeg har modellen design af en formel læringssekvens, og der skal man se hele modellen som det, der foregår inde i selve læringsrummet, eller inde i klasselokalet. Man starter ud med, at man har et mål, læreren har et mål for, hvad der skal ske, og det iscenesættes der. Og inden for det mål har man læreren kommer nogle forskellige ressourcer, som fx kan være medier, materialer og værktøjer, som man skal bruge til at arbejde videre med det her mål. Og så også bare generelt, så har vi de her institutionelle mønstre, som er normer, rutiner, regler og sanktioner for, hvordan man agerer inde i klasserummet, og hvordan man agerer, når man skal arbejde med et projekt. Så arbejder man så videre, og så kommer man hen til en transformering, så hvor man arbejder med de anvendte ressourcer, og i den her transformering, så har elevernes interesse og den sociale interaktion for betydning for det produkt, man kommer frem til, og ydermere er det også løbende lærerens evaluering på læring og den formative bedømmelse, som er med til at have betydning for den repræsentation, man kommer frem med til sidst i anden fasen. I anden fasen er det her, hvor eleverne igennem den her proces er kommet frem til et produkt, og det bliver så igennem somatisk bedømmelse vurderet af læreren, hvor man fx får en karakter, og den karakter er med til at skabe nogle refleksioner, og videre til repræsentation af, hvad gjorde vi godt, hvad gjorde vi skidt, og så kan det være med til at skabe en diskussion. Så det er sådan, det kører i ring og har betydning for anden fasen af, at man reflekterer over det her produkt. Så man skal se det som en proces for, hvordan man når frem til et produkt, og hvad der sker, og hvilke forskellige ting, der har påvirkning på, hvilken produkt man når frem til. Ja. Okay, jeg vil gerne præsentere jer for en model, vi har haft om i et meget spændende fag, der hedder sociale medier i skolen. Og den her model hedder Didaktik 2.0, og det er en model, som vi synes er lavet ligesom i det her moderne samfund, fordi at man skal tage meget højde for elevernes viden i det her videnssamfund, og lærernes mål og elevernes mål. Og sådan som modellen den fungerer, det er, at læreren han giver eleverne en given opgave, og eleverne de skal så rent didaktisk
have de samme mål for opgaven, som læreren har. Måden man ligesom gør det på, det kunne for eksempel være ved at stilisere. Og stilisere, det går ud på, at man som lærer giver eleverne en opgave, som de sådan næsten selv kan klare, men ikke helt. Så læreren skal ligesom et stillads op ad et hus, ligesom støtte eleven, indtil eleven ligesom selv kan klare opgaven. Og det, der ligesom er vigtigt i det her videnssamfund, det er ligesom at stille nogle meget sådan konkrete opgaver til eleverne, så eleverne de ikke bare får en opgave, der hedder finde ud, hvis vi nu siger, at vores opgave den handler om kortfilm, finde ud af noget om kortfilm. Det bliver alt for abstrakt og for svært for eleverne, og det produkt, de kommer frem til, er måske ikke så godt. Derfor er det meget mere vigtigt, at man finder en god hjemmeside, eller nogle gode hjemmesider, hvor eleverne ligesom kan finde ud af noget helt præcist om kortfilm, som de ligesom kan bruge til at finde ud af et ordentligt produkt. Og her er det så meget vigtigt, at man ligesom som lærer og elev, altså man gør eleverne klar over, hvilke mål man har for undervisningen og for forløbet. Og fordi hvis man ikke gør det, så kan det være, at eleverne ikke får det ud af det, som man som lærer gerne vil have. Og det var vel egentlig sådan mere eller mindre det, at den her model går ud på.